arena, we have Nelly Benson and I hope in the arena as well. We would like Vestergaard in the warm-up. We would like Julian Jensen to do it. The previous guy that had 4 faults and I was 24 for Så bliver hun 17. Det er Trine, der gør det. Det ligner måske en smøl. Ja, men du skal se de der billeder, de er sådan helt blå, jeg Du mener. kan bare tage effekt. Hvis du starter den der effekt, så kan du få lige den farve, den er. Jeg kan godt finde ud af effekten af, men det behøver du ikke at tage.